De har fundet det her fællesskab, de er blevet styrket akademisk, de har fået lidt mere struktur i deres liv, de føler sig lige pludselig som en del af noget, der er større. Verden har åbnet sig lidt. Jeg havde brug for en dreng, der fik noget positivitet ind i hans skolegang, som dansk og matematik, som har været svært for ham, eller blev sværere, jo ældre han blev. Jamen, jeg håber, han får mere selvtillid ud af det, end han har, og mere tro på sig selv. Også det, at han ikke sådan nødvendigvis, at det ikke er ham, der er problemet altid. Det kan også godt være andre ting udefra, der ligesom har sat ham i kasser. Altså, før jeg tog på Drengeakademiet, der var jeg ikke den bedste elev på eller i skolen. Der var jeg jo nede om de der 0 karakterer og 02. Jeg var ikke rigtig den bedste elev i klassen. Jeg kan beskrive mig som en dreng, der sådan havde givet op på skolen. Ikke rigtig gad det, fordi jeg følte ikke rigtig, at jeg fik den hjælp, jeg fik. Og så har jeg altid været en dreng med rigtig meget energi. Før jeg tog på Drengeakademiet, så havde jeg lav selvtillid. Jeg var ikke så meget engageret i klassen. Jeg havde det meget svært i skolen, altså fagligt, både med læse, skrive og matematik. Den bedste oplevelse på Drengeakademiet, det er nok alle de mennesker, du møder, og alle de venner, du sådan nu har jo. Og så også nok, at du sådan kan snakke med alle om dine problemer, for vi har sådan alle de samme problemer med skolen og sådan noget, men vi nok alle sammen er lidt bagud, eller vi sådan alle sammen har nok lidt givet op på det. Og det synes jeg bare var rigtig fedt. Altså, det er meget bare en drengesfællesskab. Jeg ved ikke, hvordan man skal helt forklare det. Det er bare en drengefællesskab, selvfølgelig. Det hedder Drengeakademiet for en grund. Så nu har jeg også venner, som jeg holder kontakt med, som jeg kan bruge i resten af livet, ikke? Og så fordi det er så sidste dag, så har de så arrangeret, at vi skal ud og købe go-kart, for sådan, vi skal hygge os den sidste dag, vi har sammen. Mentorforløbet, personligt synes jeg, at det var bedst, at man fik meget hjælp for skolen. Nu når jeg går i 9. klasse, så er det meget vigtigt, at jeg får det hjælp, fordi jeg skal op i eksamener. Og så også meget, at man kommer sammen med de samme drenge, og så kan man møde og så holde det der fællesskab, man nu har også haft i Drengeakademiet. Jeg har jo lært, at jeg er meget mere åben, og jeg kan mere, end hvad jeg tror, jeg kan. Så efter jeg har rendt rundt og blive kaldt dum og sådan noget, så har jeg fundet ud af, at jeg kan meget mere. Så jeg har blevet bedre til at tro på mig selv. Jeg har lært, at jeg er en person, som hvis jeg faktisk lader være med at give op, så kan jeg faktisk godt det, jeg vil. Og så kan jeg også godt følge med i skolen. Efter Drengeakademiet har det hjulpet sygt meget, fordi jeg er gået fra et 0-0 til et... jeg fik 7 her i engelsk, så det har jo oppet mig sygt meget at være på Drengeakademiet. Det har virkelig hjulpet meget på min karakter. Det, jeg skal efter den 9. klasse, det er, at jeg skal på efterskole, og jeg håber, at min efterskole den kan hjælpe mig på den måde, som Lykkefonden har hjulpet mig på fagligt. Efter selve skolen, så skal jeg til Handelskolen. Efter Drengeakademiet, der skal jeg ud på uddannelse. Jeg skal uddanne mig som automekaniker. Jeg vil anbefale Drengeakademiet, fordi det vi håbede på, det var jo netop det, som han har fået ud af det, som er, at han kommer hertil. Det er jo drengene, han kommer til. Han glæder sig, han fravælger træning, sin fodboldtræning om onsdagen. Selvom den er ufattelig vigtig i hans liv, så vælger han at komme hertil, fordi det netop er godt, at man kan tage sine lektier med. Det handler ikke kun om lektier, det handler også om samværet, det handler også om de her venskaber, man nogle gange har bygget op. Det er en helt unik mulighed for de her drenge at finde sig selv et eller andet sted, få lov til at stå på egne ben, finde nogle fællesskaber, møde nogle ildsjæle af nogle voksne, som kommer med så mange forskellige baggrunde, men som er klar til det, der kan matche deres energi, der er klar til at hjælpe, der er klar til at vise dem deres vej. Jeg vil anbefale Drengeakademiet til andre, fordi jeg kan se, hvad det har gjort for mine drenge. Og jeg tænker, når Kasper kan blive hjulpet, og Sebastian har blevet hjulpet, så er der mange andre, der skal have muligheden.